Himmelske Far, tak for det forunderlige løfte, du har givet Israels folk. Herre, tak, at det ikke er os, men dig, der gør gerningen. Og nu kommer vi til dig og siger det til dig, at vi er helt afhængige af dig. For vi har ingen magt og ingen kraft til at gøre dit ord til et hjerteord for vores sjæle. Derfor beder vi om Helligånden. Og om du gode Hellige Ånd vil stille os ind for Herrens ansigt, så vi kender virkeligheden og sandheden, både om os og om dig. Herre, send du ånden fra himlen til frelse og til liv. Vi beder om det i Jesu navn. Amen. Vi er jo sammen om bjergprædikenen i disse dage, og vi vil endnu en gang høre fra Matteus evangeliet, kapitel 5, og det er vers 3-10 i Jesu navn. Salige er de fattige i ånden, for himlenes rige er deres. Salige er de, som sørger, for de skal trøstes. Salige er de sagtmodige, for de skal arve jorden. Salige er de, som hungrer efter retfærdigheden, for de skal mættes. Salige er de barmhjertige, for de skal finde barmhjertighed. Salige er de rene af hjertet, for de skal se Gud. Salige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn. Salige er de, som bliver forfulgt for retfærdigheds skyld, for himmeriget er deres. Amen. Jeg er vokset op i et hjem, hvor far og mor var meget forskellige. Mor var det følsomme menneske. Min far, han var en meget rolig og velovervejet natur. Far blev 82 år gammel, og jeg har aldrig i mit liv set min far græde. Jeg har haft en far, der vel næppe kunne græde, tænker jeg. Far var blottet for al sentimentalitet. Han var fuldstændig ligevægtig og rolig i livets også vanskeligheder og kriser. Det kommer også til at præge sådan samtalerne i vort hjem. Far sagde ikke nær så meget som mor. Men han var så nøgtern i det, han fortalte. I mit hjem blev der talt meget om virkelighed. Også den åndelige virkelighed. Også den virkelighed, der hedder frelse og fortabelse.
en af de forkyndere far satte stor pris på, som han aldrig havde hørt, det var Ludvig Hobe. Han læste han med stor interesse. Og fortalte han jo noget af det, som han læste hos Ludvig Hobe. Jeg husker blandt andet, han fortalte om en gårdskal, hedder det på dansk. Tror nok, I ved, hvad det er. En medhjælper på en gård. Han skulle hente Ludvig Hobe på stationen. Og han var noget bekymret for, hvad Ludvig Hobe skulle sige til ham. For han var ikke frelst. Og det kunne jo blive noget ubehageligt for ham. Men til hans store glæde, så sagde Ludvig Hobe ikke et eneste ord om det åndelige på hele turen. Så gik dagene, og Ludvig Hobe havde møderne, og så skulle han hjem igen og med toget. Og gårdsknægten, han blev bedt om at køre ham til toget. Og så tænkte han, så nu siger han sikkert noget om det. Men det gjorde Ludvig Hobe ikke. Og de kommer helt hen til stationen, og denne gårdskarl er så glad og taknemmelig, for Ludvig Hobe har ikke sagt et ord til ham om Jesus eller noget i den retning. Men da han så siger farvel til gårdskarlen, så siger han, farvel unge mand, og god rejse til helvede. Og så gik Ludvig Hobe op i toget. Men se, den ene sætning, den gjorde jo rejsen til helvede uudholdelig for den unge mand. Den stod lysende for ham. God rejse til helvede. Og da han skulle i seng om aftenen, så tænkte han på den. På en mærkelig måde, så blev det en sætning, som ikke førte ham ind i frelsen, men førte ham hen til frelsen. Hvorfor var han så bange for at komme i helvede? Det var han, fordi helvede, når vi læser i Lukas evangeliet kapitel 16, vers 24, så står der om den rige mand, det er i forbindelse med Lazarus, der råbte han og sagde, Far Abraham, forbarm dig over mig, og send Lazarus, så han kan dyppe fingertuppen sin i vand og svale min tunge. Det er helvede. Det her, det er jo en evighed. Der beder han altså om at få fingertuppen på Lazarus ned i vand og ført den op til sin tunge for at svale den. Men hvis du er tørstig, og jeg siger til dig, nu tager jeg fingertuben og dypper den i vand, og så lægger jeg det op på din tunge, så vil du sige til mig,
så kan du godt lade være med det. For det betyder jo ingenting at få det gjort. Det er helt andre mængder vand, der skal til. Men tænk at være ført så langt ud i tørst. Så bare det at få en fingertub dyppet i vand til at læske tungen med en dråbe vand, at det er det, han beder om. Kunne det bare ske? Det beder han om. Men bønnerne fra helvede hører Gud ikke. Du skal aldrig bede i helvede. Det kan godt være, at du gør det, men der er ingen Gud, der hører din bøn. Du er i mørket. Du er udenfor. Der er gråd og tænder skære. I 1. Korintherbrev møder vi et mærkeligt ord i kapitel 9, vers 27. Der siger Paulus: men jeg undertvinger mit legeme og holder det i trældom, for at jeg som forkynder for andre ikke selv skal findes uværdig. Det er et mærkeligt vers. For hvis jeg spørger dig, tror du, at Paulus blev frelst, så vil du svare mig, at om nogen skulle blive det, så må det være ham, som man kalder den største missionær, der er gået på denne verden overhovedet. Det må da være ham. Med det guddommelige lys, som Helligånden har givet ham, det lyser jo ud af skrifterne. Men så taler han alligevel selv om at findes uværdig. På dansk står der, for at jeg ikke selv skal blive forkastet. Det er måske nok stærkere. Men det er det, der er mening også i den norske oversættelse her. Den uværdighed, han taler om, det er det, der fører til den evige forkastelse og fortabelse. Det beskæftiger Paulus. Du skal passe på, Paulus, at du ikke går fortabt. Og det er i den forbindelse, han siger, at han undertvinger sit legeme for at holde det i trældom. Der er specielle synder, som er knyttet til legemet, og det er livsfarligt for en kristen. For der, hvor utugt går ind, går Guds frygt ud. Vi møder det så også i det følgende, for Paulus bliver ligesom i denne tankegang i begyndelsen af kapitel 10, og der fortæller han om Israels folk, vers 1. De var under skyen. Du husker, at der var en sky, og den var de under, og denne sky ledte dem om dagen. Der står også, at de blev døbt til Moses i skyen, og der står, vers 3, de spiste åndelig mad, og i vers 4, de drak åndeligt, for de drak af en åndelig klippe, og den var Jesus. Men så kommer der rystende vers 5, de blev slået ned, står der.
så kommer konklusionen i vers 6, hvor Paulus nævner, at det er forbilledet for os, disse israelitter. For der står, så vi ikke skal have lyst til det onde. Har du tænkt på, at bare lysten til det onde er synd? Jeg tror, at mange falder fra, fordi de lukker lysten, de giver efter for lysten til det onde. Og her tænker jeg ikke mindst på, hvad man kan møde i tv, og hvad man kan møde på internettet. Hvordan man der kan lukke op, og hvordan Satan, han bruger disse midler til at skabe lyst i dig, lyst i mig, til det onde. Hvorfor gør han det? Det gør han jo ikke først og fremmest for, at du skal være ond, men for at du skal gå fortabt. Om du er mere eller mindre ond her på jorden, det er han ligeglad med. Han vil bare have, at du skal gå fortabt. Og han ved, at får han det onde ind over dig, og det bliver en magt i dig, så har han vundet sit slag. Sådan er det. Derfor siger Paulus så stærkt, jeg holder mit legeme i trældom. Og her er der altså noget, der er vigtigt for en ung og ældre kristen. Der er billeder, der er film, der er bøger, som gør dig ond, fordi de giver dig lyst til det onde. Det betyder ikke, at du gør det onde. Det tror jeg ikke, du gør. For det ved du, at det vil være din ulykke. Så dertil kan Satan ikke få dig til at gøre det onde. I hvert fald ikke i første omgang. Men han kan give dig en lyst til det. Og det, der betyder, at Israels folk blev slået ned i ørkenen, det var lysten til det onde. Og det vil jeg lægge mærke til. Her står der en vældig kamp. Vældig åndskamp. Og vi mister tusinder af kristne unge, men også ældre, fordi de lukker synden ind. Og du kan ikke holde synden i den ene hånd og Jesus i den anden, for så slipper Jesus. Jesus vil dele dig. Det var da mærkeligt, siger du. Så vil jeg spørge, mærkeligt. Hvis du, unge mand, kommer til en pige og siger til hende, som en ung mand fortalte mig, jeg gik til hende og sagde, skal det ikke være os to, der skal følges i livet? Så gav hun et mærkeligt svar. Så sagde hun, jeg elsker dig. Det gør jeg. Men jeg elsker også en anden. Hvad så? Ja, så er det jo så ulykkeligt. Så kan det ikke blive til noget. Hvorfor ikke? Fordi hans kærlighed var så stor til hende, at skal jeg have hende, så skal jeg have hende helt. Hvis han var ligeglad med hende, mere eller mindre, så sagde han, det er udmærket, hvis du elsker mig halvt. Bare jeg får 50%, det er godt nok. Så kommer vi nok igennem livet. Men det siger han jo ikke til hende, for han elsker hende. Så han må sige til sig selv, hvis det ikke bliver anderledes, så kan det ikke blive os to. Det kan det ikke. Sådan har Gud det også. Hans kærlighed til dig er så brændende, så kan han ikke få dig helt. Men du ønsker, at han skal dele dig med synden. Så slipper han. Så græder Jesus over dig. Så længes han efter at få dig tilbage. Så står han ved din hjertedør i aften og siger til dig, kom min ven. Jeg må få dig. Jeg må have dig. Bryd med synden.
elsk mig. Kender du ikke den røst? Den kaldende røst. Og så skal du tænke på en ting. Du skal tænke på fingertub. Døbet i vand. Og du skal tænke på, at bønnen om det hørte Gud ikke. Så vil du sige, det er en frygtelig Gud, vi har. Og det er sandt. Det er en Gud, der er frygtelig. Det er en Gud, der er hellig. Men han har jo sagt det i sit ord, for at du nu skal omvende dig. Han vil kunne sige til dig, jeg har jo sagt til dig, hvordan jeg er. Det kan godt være, at du bliver forarvet på mig, men jeg er sådan. Og jeg er evig den samme, og jeg kan ikke være anderledes. Jeg er sådan, siger Gud. Jeg husker i mit hjem, der blev aldrig truet med helvede. Aldrig. Det er nemlig ikke nødvendigt at true med helvede. Man skal bare sige virkeligheden. Hvordan det er. Så var to af mine brødre, de var begyndt at gå hen. Og der var ikke noget med, at de drak sig fulde. Det gjorde de ikke. Men de kom et sted, hvor der kom mange jazzmusikere. Det gik de så højt op i. Og de dansede heller ikke. Det gjorde de ikke. Men de var i det miljø. Og far og mor var ulykkelige over det. Så en dag, så vi talte meget i vores hjem, åbent om alting. Og havde et godt og afslappet forhold, både til mor og far. Og de vidste jo også, hvordan far og mor så på det, og der talte så far med dem. Og så sagde far til dem, far var så utrolig stolt af sine 4 drenge. Han havde 4 drenge, og det var hans jordiske stolthed, de her 4 drenge. Og vi vidste, at han elskede os overalt og kunne gøre alt for os. I Gud. Og så siger han til dem, det vil jeg sige, siger han, mens han så på dem med sit kærlige blik. Hvis I vil gå til helvede, så skal I vide, at der følger jeg ikke. Og så sagde han ikke mere. Men det var en sætning, som brændte sig ind i deres sjæl. Skal vi skilles fra far? Han vil til himlen. Så begynder drengene også at tænke. Det er jo ikke fordi, vi lever i sus og dus og svir, det gør vi ikke. Men far og mor ser, at det, der nu er begyndt i vores liv, det ender et andet sted, end det er begyndt. Og min ven, sådan er det jo. Det skal du tænke på. For al begyndelse, det ser ofte så uskyldig ud. Men det ender jo ikke der. Sådan er det ikke. Et andet sted. Der er ingen, der har talt så meget om helvede som Jesus i Bibelen. Ingen. Gør han det, fordi han er vred på dig? Gør han det, fordi han vil gøre dig ulykkelig eller noget? Min ven, han gør det af en grund. Han elsker dig. Han elsker dig så højt, så han vil vinde dig. Han elsker dig så højt, så han har en tanke, det er den, at ham, at hende, skal ikke i helvede. Det er derfor, han taler om det. Det er for at frelse dig.
Jesus er så god, så han maler helvedes rædsler for os, for at frelse os fra det. Så siger du måske, at Jesus er hård. Men det er han jo ikke. Det er for at sige sandheden. Jeg husker, da far fik kræft, der ringer mor til mig og siger, at far har talt med min bror. Min bror var læge. Og så siger han, Sten siger lige ud i telefonen, far, du har kræft. Og mor græd ud i telefonen og sagde, Sten er også altid så hård, sagde hun så, og min bror. Det var han, fordi han sagde tingene lige ud. Det har vi lært af far. Og mor synes også, far han var sådan en meget bestemt mand. Men vi sagde tingene lige ud. Og derfor siger han også i telefonen, lige ud til far, jeg sørger for, at du kommer herover på Gentofte Hospital, for der har vi en meget dygtig læge til at operere den form for kræft, du har. Gå til din læge og bed ham om at lave en indlæggelsesseddel, og jeg ringer med det samme ud til Gentofte og ser at få dig indlagt. Så må far rejse over til os. Det blev fars redning. Rent menneskeligt. Han fik 16 år efter det der. Fordi der var en, der sagde sandheden til ham. Hvis min bror nu havde sagt, far er så godt et menneske og har gjort så meget godt for andre, jeg skal bestemt ikke sige det til far. Jeg skjuler det for ham. Skal man gøre sådan? Skal Jesus skjule virkeligheden? Bare for at du skal synes godt om ham? Han er så forunderlig. Grebet af kærlighed til dig, så han kan ikke. For han vil have, at du skal have livet, det evige liv. Det skal blive dit. Det er det, han kalder dig ind i. Det er første del af prædiken. Nu vil jeg så sige, hvad helvedangsten, den skaber i dig. Helvedangsten har nemlig i dig, at den skaber hunger og tørst. Og det vil jeg sige i forbindelse med den 4. saligprisning, hvor Jesus siger, salig er de, som hunger og tørster efter retfærdigheden. Så nu ligger det sådan, at dette ord kan oversættes på flere måder. Men jeg er så lykkelig for, at der ikke står retfærdighed her i den norske. Det gør det ikke i den danske. Der står retfærdigheden. Og når der står retfærdigheden, så er der kun én retfærdighed, der er talt om. Hvis der er stået som retfærdighed, så er det mere alment. Men det står der ikke. Det står i bestemt form. Salig er den, der hunger og tørster efter retfærdighed. Der er altså en eneste retfærdighed, som er retfærdigheden. Og hvad er det for noget? Hvorfor står der ikke, salig er de, som hunger og tørster efter kærlighed? Var det ikke endnu bedre, om der stod, at vi skulle tørste efter kærlighed? Nej, for kærlighed kan ikke frelse dig. Jesu kærlighed kan ikke frelse dig. Gud elskede dig jo, før retfærdigheden kom ved Jesus. Og Gud elsker jo alle mennesker. Der er ikke et menneske, Gud ikke vil frelse. Gud vil, at alle skal frelses. Men bliver de frelst? Det gør de ikke. Hvorfor gør de ikke det? Fordi Guds kærlighed til dem er ikke nok til frelse. Det er vigtigt, at vi gør os det klart. Det er ikke nok, at Gud elsker mennesker, til at de bliver frelst. Der er en ting, de må have, det er retfærdighed. Og det hænger sammen med Guds hellighed. Gud, han kan ikke frelse dig uden retfærdighed, fordi han er hellig. Sådan går det sig. De to ting er helt afgørende at forstå. Det er retfærdighed,
der frelser dig. Og det møder du meget stærkt i Romerbrevet kapitel 3. For der har vi nogle dyrebare vers. Det er fra vers 21 til 26. Den vil jeg læse. Men nu er Guds retfærdighed, som loven og profeterne vidner om, blevet åbenbaret uden loven. Det er Guds retfærdighed ved tro på Jesus Kristus for alle og over alle, som tror. For der er ingen forskel. Alle har syndet og står uden ære for Gud. Og de bliver retfærdiggjort, uforskyldt, af hans nåde ved forløsningen i Kristus Jesus. Han stillede Gud til skue i hans blod som en nådestol ved troen, for at vise sin retfærdighed, fordi han i sin langmodighed har båret over med de synder, som før var gjort. Ved dette ville Gud vise sin retfærdighed i den tid, som nu er, at han kunne være retfærdig og retfærdiggøre den, som har troen på Jesus. Om dette skriftafsnit vil jeg sige 3 ting. Der er mange ting at tage frem. Jeg vil tage 3 ting frem. Det første, som jeg vil bede dig om at lægge mærke til i denne sammenhæng, det er, at denne retfærdighed, der her er tale om, vers 22, det er en retfærdighed, som er ved troen. Det er Guds retfærdighed ved troen på Jesus Kristus. Og det er det helt afgørende, at denne retfærdighed er en retfærdighed ved troen. Og så må jeg sige lidt til dig om, hvad er det at tro? Det er at tro på ordet. Det er troen. Troen er en tro på ordet. At tro Herren på sit ord. Axel B. Svensson, han var en kendt svensk prædikant og fik lov til at virke for Herren til i mange, mange år. Mener han blev over 90 år. Og han fortæller, han var en kendt forkynder, og fortæller, at han kom til et møde, og der lagde han mærke til, at nede i forsamlingen, der sad der en biskop. En af de svenske bisper skulle hen og høre, hvad denne lægprædikant havde at sige. Så han kom også til mødet. Men, sagde han, det var nu ikke den vigtigste person, der kom til det møde. Det var i virkeligheden en, som jeg slet ikke kendte, og som jeg først mødte personligt dagen efter. Det var en ung pige. Hun sad nede i forsamlingen. Og Axel B. Svensson, han havde talt om, hvad det var at være i nåde hos Gud. Det han taler. Næste dag, så følte Axel B. Svensson trang til at gå en tur i skoven, der lå lige i nærheden. Og der fik han en mærkelig oplevelse. For han troede, han var alene i skoven, men det var han ikke. På et tidspunkt, så ser han en ung pige, der går foran ham. Hun har ikke set ham, for han kommer bag ved hende. Pludselig, så står denne unge pige stille. Og så ser hun op mod himlen, og så siger hun, menneske, dine synder er tilgivet dig. Og så taler han jo, går op til hende og taler med hende. Og så siger hun, jeg var til møde i går hos dig.
Og der hørte jeg et ord, som har ændret mit liv. Du sagde det, der står i Lukas evangeliet, kapitel 5, vers 20. Menneske, dine synder er tilgivet dig. Det har forvandlet mit liv. Det var den vigtigste person, der sad blandt tilhørende. For hun troede det ord som et ord til mig. Det er jo sagt til mig af Herren, for jeg er jo også et menneske, og min synd er tilgivet og forladt. Det er det, jeg tror. Det er at tage imod det ord, som Herren siger. Derfor elsker jeg dette ord, for Herren han siger det jo til mig i dette ord. Det er jo mit. Det er jo Guds troslovelsesbrev til mig, der står her. Og hvert ord, det er til mig. Jeg får lov at tage imod det. Åh, dyrebare hellige skrift. Det næste, jeg vil sige, det er det, der stod om denne retfærdighed. Der er nemlig brugt nogle dejlige ord netop om det. Og det, der står om det, er jo, at denne retfærdighed, den blev os til del. Den får vi uforskyldt. Det brugte vers 24. Og det bliver retfærdiggjort uforskyldt. Jeg vil sige noget om dette ord uforskyldt. Hvad betyder det? Jo, det betyder for intet. Det betyder, at du kommer ikke med noget, der på dansk hedder et vederlag. Jeg er ikke sikker på, at I forstår på norsk, at man kommer med et vederlag for noget andet. Men man kan også sige, man må betale. Ja, i sådan en af de folkelige julestange står der, og har du penge, så kan du få, og har du ingen, så må du gå. Det betyder, at skal man købe noget, skal man have noget, så må man give nogle penge. Det er vederlag. Du må give noget for at få noget i denne verden. Og det gælder jo i mange sammenhænge i denne verden. Sådan er det. Men der er noget, der er uforskyldt. Der er noget, du får for intet. Og det er meget, meget afgørende at få det ind i sit liv. Intet har jeg til dig bragt. Kun ved korsets fod var lagt. Nøgen bad jeg dig om skjul. Nåde for en anskudt fugl. Klippe du som præst for mig. Lad mig skjule mig i dig. Jeg kommer med ingenting, men lægger mig ved korsets fod. Og så siger jeg, Jesus, må jeg skjule mig i dig. Og den bøn, den er hørt, før den er blevet færdig. For før jeg råber, vil jeg svare, siger Herrens ord. Og det erfarer du jo. Der er en, der har taget dig fra. Inden du er færdig med at bede, akkurat som den fortabte søn. Det er ham, der giver dig det uforskyldt. Giver dig det for intet. Det er det største, der er sket i mit liv. Det er det, der er sket for intet. Jeg besluttede mig til at være en afgjort kristen. Det gjorde jeg. Og jeg satte alt ind på, at jeg ville være en afgjort kristen. Og jeg kæmpede for det. Men jeg vidste ikke, at på en mærkelig måde var jeg kommet derind, uden helt at have gjort mig det klart,
at nu skulle frelsen være noget, jeg fik på grund af min afgjorte kristendom. Og så lod Gud mig køre fuldstændig fast i det. Så jeg synes, der er ikke stof i dig til at blive den kristen, du gerne vil være. Og jeg blev ført helt ud til randen der, og så ikke noget håb. Så en aften, så tog jeg op til et friårsmøde, for jeg vidste, at min gode ven, Frank Jacobsen, han sikkert kom der, for hans far var bymissionær, og han stod for det friårsmøde. Og ganske rigtigt, Frank Jacobsen var der, og jeg blev inviteret med hjem sammen med nogle gæster. Og så sad Frank og jeg i et hjørne af stuen. Stuen var fuld af folk. De samtalede og drak kaffe. Og Frank spurgte mig, hvordan har du det med din sjæl? Og det kunne jeg svare på. For jeg havde det jo så dårligt, som man kunne have det. Men så gjorde han en ting, som jeg livet igennem er ham så dybt og inderligt taknemmelig for, men ikke bare livet igennem, evigheden igennem. Han viste mig, at der var noget, der var uforskyldt. Noget, der ikke hang sammen med min vellykkede kristendom, men som var noget, jeg fik for intet. Jeg kan endnu, når jeg står og siger det her, næsten fornemme, at det faldt som en nåderegn ind over min sjæl. Og jeg har aldrig haft en så stærk erfaring og oplevelse, som da det gik op for mig. Det er dit, uforskyldt. Det er dit, for intet. Jeg rejser til himlen, uforskyldt. For intet. Så er et punkt til. Denne retfærdighed, som jeg får for intet, den har kostet den højeste pris, der er betalt nogensinde og af nogen, nemlig af Gud selv. Der findes ikke nogen betaling i himmel og jord, der kan sammenlignes netop med den. Og det hænger nemlig sammen med, at ham stillede Gud til skue i hans blod som en nådestol ved troen. Karl Frederik Wisløff, der har været med til at oversætte den her, sagde til mig i et missionshus oppe i Helsinge på Nordsjælland, hvor jeg hørte ham. Da vi stod og drøftede bibeloversættelse, så sagde han, har I jeres nye bibelsoversættelse bevaret nådestolen? Så måtte jeg sige til ham, det har vi ikke. Vi har ikke bevaret nådestolen. Nådestolen er jo en oversættelse, Luther fik ind, og den har været i biblerne helt op til vores tid, det med nådestolen. Men den er slettet i vores nye bibeloversættelse. Jeg elsker dette med nådestolen, for det er så stærkt et billede. Der er et sted, hvor blodet skulle stænkes i det allerhelligste. Det var på låget, som dannede et sæde, og bag låget på pagtens ark var der 2 keruber, som nåede ind med deres arme, sådan at der blev et rygstød på sædet. Der på det sæde var Gud. Der vil jeg møde dig. Ved nådestolen vil jeg møde dig. Det er et forunderligt billede. Der er et mødested med Gud. Der er 2. Der er et ved den endelige domstol.
men så er der også et ved en nådestol. Mødet ved nådestolen sker i tiden. Og du, der møder Gud i tiden ved nådestolen, skal aldrig møde ham ved domstolen. Aldrig. Du, der ikke møder Gud ved nådestolen, dig venter domstolen. Se, nu er der så i den nye danske oversættelse, hvis de ikke ville bevare ordet nådestol, så synes jeg, at de har valgt det bedste ord, de ellers kunne vælge. Nemlig, ham fremstillede Gud ved hans blod som sonoffer. Nådestolen er et sonoffer. Det vil sige det sted, hvor Gud soner ved et offer. Det sted, hvor Gud gør op med min synd ved et offer. Og der vil jeg spørge dig, ser du din synd hænge på korset? Ser du synden hænge på korset? Ser du det? Det næste, jeg vil sige til dig, det er, ser du Gud straffe syndofferet på korset? Ser du det? Han blev straffet for at du kunne få fred. Tænk, i virkelighedens verden, der har din synd, min synd, været oppe på et kors. Og denne synd er ramt af Guds hellige ild og vrede. Den har brændt sig ind over ham, der råber, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Det ved du godt, hvorfor Gud gjorde. Det var jo fordi Gud så din synd på ham. Derfor forlod han ham. Det var prisen. Så vil jeg spørge dig om ordene, det er fuldbragt. Er det ord, der gælder ham? Eller er det ord, der gælder dig? Betyder de ord, at det Jesus skulle gøre, det er bragt til ende. Det er fuldbragt. Det er gjort og skal aldrig gøres om. Aldrig. Der sker ikke nogen ublodig gentagelse af Golgata-offret i forbindelse med, at præsten løfter brød og vin op mod himlen, sådan som man lærer i den katolske kirke. Aldrig sker det. For det er sket en gang for alle. For Jesus har gjort det. Men betyder det også, at det er fuldbragt for dig? Er det det, Jesus vil sige? Det er fuldbragt for dig. Der er ikke mere, der skal gøres. Du kommer for sent. For det er fuldbragt for dig. Det er bragt til ende for dig. Det er opfyldt for dig. Det er gjort for dig. Kære ven, det er fuldbragt betyder begge dele. Det er helt og fuldt gjort af ham. Og fordi det er helt og fuldt gjort for ham, så er det også helt og fuldt for dig. Så kan du jo møde Jesus i det fuldbragte.
så vil du stå der, hvor det er fuldbragt her, og så kommer I sammen. Og så er det bare fuldbragt. Evigt fuldbragt. Og der skal du løfte lovsangen til Guds og lammets ære, du frelste sjæl. Tænk, hvor forunderligt at være revet ud af mørkets magt og ført over i den elskede søns rige ved evangeliet. Jeg forstår, jeg synes, det er godt at være frelst. Det er det i sandhed. Og tillykke du der er. Du aner ikke, hvor lykkelig du er. Det er jo himlens fryd simpelthen. Og du der ikke er det. Tag det imod. Slip nu alt. Gå nu frem. Gå nu ind. Grib nu om løftesordet. Menneske. Dine synder er dig forladt. Lad os bede. Jesus, der er ikke en her, som må gå fortabt. Ikke en. Det har du også gjort alt for, at ikke en eneste skulle. Men du kender Satan og hans magt, og du ved, hvordan han prøver at være en mur omkring et menneske, som du vil nå. Men nu vil vi sige det til dig, Herre. Du har overvundet ham. Og nu beder vi om, at du vil binde ham på ny også blandt os, så ingen sjæl går fortabt. Herre, det beder vi om for Jesus skyld. Gør det. Frels i nåde.